Julius Johansson. Formand i Danmarks Cykelunion. I klæder ham DM-trikot, hvor han tager en flere pladser til ældrehjemme på vejen. Og så her sin velfortjente guldmedalje fra borgmester Ib Christensen. Så har vi en lille, lille hilsen her i kuverterne til de tre ryttere fra Nellon Henrik Niels Jensen, formand i Danmarks Cykelunion, og lederne af arrangementet her i Grænsted, Henning Knudsen, står i det deroppe. Han har blomster, der skal uddeles, hvilket selvfølgelig til den danske mester. Først til bronzemedalje vinder Christian Kajmer Eriksen. Herefter er det til løbets nummer 2, sølvmedaljevinderen Mathias Skilmose Jensen. Og slutteligt selvfølgelig til toppen af kransekagen, toppen af Pumpe-deroppe, Julius Johansen. Og lige læste her gaver til winnerne. Og der er nok at tage bare på, hvor det er en løbende sølv- og bronzemedaljevinder netop her i Grænsted. Og så panden over i de lavejere. Her kommer den lavkærkransen, der skal hænge som halsen selvfølgelig på. Er der engang en dansk mester, Julius Johansen. Stort, stort tillykke. Mine damer og herrer, pandene er fri, og jeg vil gerne appellere til alle vise respekt, når vi spiller den danske nationalmelodi. Værsgo.